den ikke. Og prøver vi. Sådan her. Se, nu op til. Der. Okay. Dygtig. Kommer du med den? Må se, du kan. Sådan der. Ja, kom. Der er du dygtig. Hvor er det god til det? Hvad er det for en? Hvad er det for en? Skal jeg tage den? Skal jeg prøve at tage den? Kommer du med den? Up til. Ja! Ja, er god til det. Er du god til det? Kom. Hvor dygtig du er. Så dygtig du er. Up til. Ja! Kom så. Dygtig. Hvor er det flot.